Hej Peter. Hej Niklas. Godt at se dig. Godt at se dig. Tak fordi du gad være med. Tak. Det var også lidt. Tag du bare Det er jo et spændende projekt. Jo tak. Det er også noget, jeg synes er meget vigtigt. Ja. Når du prøver at forklare, hvad det er, at du skal her i den her video. Jamen, jeg har sagt ja til at skal barbere dig og en af vores undervisere, Mads Eriksen, som jo er startskuddet på Movember. Præcis. At I skal have overskæget og helskæget af. Ja, det skal nulstilles. Yes. Så lidt nervøs, men det er jo en del af det. Ja, det er også. Ej, det bliver skide godt. Ja. Fedt. Det glæder jeg mig til. Super. Godt. Tak. Hej Peter. Så skal vi til at barbere dig, Niklas. Fedt. Yes, du får lige den her på, så din skjorte ikke bliver Dejligt. våd eller beskidt. Ej, der røg også lidt i hår, ikke? Ja, bare du skal ikke være næring med det gilde. Sådan, det er fint. Det glemmer jeg. Der er lige hånderne. Så starter vi herude i siden. Du bløder kun en lille smule, det gør ikke noget vel? Nej, det gør der ikke. Hvad siger du, Mads? Så kan man se, hvordan han ser ud. Hvad siger kvalitetskontrollen? Jeg synes faktisk godt, at han kan bære. Du behøver ikke det der skæg til at skjule dit ansigt. Nej. Sådan. Flot, ung mand. Ja. Så er du klar til november. Yes. Ja, vi skal have noget mere at give. Peter, var det her, du tænkte, du skulle... Ja, men jeg tænker mig, du blive rektor? når gange jeg skal på pension, så kan jeg lige starte en lille barbersalon. Ja, det tror jeg godt, Okay. du kunne. Vi har ikke ude arbejdstid. Peter, hvad tid var det, du skulle til møde? Klokken Det 1. var det, ikke? Skulle vi ikke... Du kan bare sidde her imens, ikke? Ja. Og vente. Jeg smutter lige 5 minutter eller 10 minutter, så kommer jeg tilbage.